Med stor respekt for den vigtige sag, deltog prins Joachim og prinsesse Marie i markeringen af afslutningen af 1. verdenskrig. Det foregik på den sønderjyske kirkegård, som ligger i den franske by Brenne, nogle timers kørsel fra Paris. For mig har det været helt naturligt altid at mærke det nære venskab. Og så, men i disse tider er der, altså knyttes der ekstra stærke bånd mellem Danmark og Frankrig. Og det er selvfølgelig også noget, vi både er med til at slå på trummen for at understrege og at bygge videre på, således at det kan vare ved. Det er i tiden sådan, at man bygger ikke bare broderskabsbånd, men også langvarige bånd. Man ser sagerne, man ser livet, man ser verden, for den sags skyld, og i dagens anledning freden, som et fælles anliggende. Det er ikke noget, der vedkommer den enkelte, det er noget, der vedkommer os alle sammen. Besøget bød også på koncert i byens katedral med Slesvigske Musikkorps, som uropførte et til lejligheden helt nyt stykke musik. Orkestret valgte at afslutte koncerten med prins Henriks honnørmarch, og det gjorde et stort indtryk, specielt på prins Joachim. Ja, det var meget rørende, og det tror jeg, for de, der kender marchen og som ved, hvad den både betød for ham og for os alle, der var det sådan en ekstra flot finale. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.